Jeg drømte faktisk en fuldstændig vanvittig nat. Jeg drømte, at vi mødte sådan 4 halvgamle mænd, som arbejdede for Lego. Eller legede de bare med Lego. Så gemte de sig under vores 2 senge hjemme i vores lejlighed, hvor vi boede. Og så ville de lege krig med os. Så legede vi krig med dem. Og da vi så var færdige med det, så kom vi alle sammen ind i sådan en stor chatgruppe, hvor du sendte et billede af din bæreste krop, som var en hest. Du er simpelthen halv hest og halv Camilla. Ja, en kentaur. Hedder det en kentaur? Ja, det tror jeg. Du er simpelthen kentaur. Du er halv hest. Og den sender du den her gruppe her. Og der synes nogle af de der gamle mænd, specielt en, han synes, det er lidt spændende. Altså det, at du er hest. Det synes han. Så spørger dig, hvad udvikler det sig til noget sådan seksuelt, eller hvordan? Hvad? Så kigger du, og siger teknisk set ja. Og eftersom du er en hest, så aner jeg ikke, hvad det betyder. Det er mærkeligt. Jeg tror, feberen har sat sig på min hjerne henne. Det var sgu også. Ej, og så alligevel, du har altid været lidt mærkelig.